Du lytter til din møghund. Vi er taget ud til Birkerholm Pølselager, hvor der årligt produceres 6 millioner tons pølser, som primært eksporteres til Lolland. Udbuddet af pølser er stort, og jeg har fundet slagtermester Kalle Brik, som vil fortælle om nogle af sommerens hotteste og mest funky pølser. Og velkommen til dig, Kalle. Ja, tak. Der er jo mange mennesker, som skal grille her i det gode vejr. Ja. Hvordan ved man så, at ens pølser er funky? Ja, primært hvis pølsen syder usædvanligt funky på grillen, så fedtet i den nærmest skriger sådan, get down to the beat, mama, eller sådan noget i den stil, eller don't lose your sweet love and soul, så er det helt sikkert funky pølser, man har fat i. Det er det. Ja, okay. Hvilke pølser er de mest hotte lige for tiden? Helt klart Bentes sommerpøller. Det er også dem, vi kalder Motown-pøller. De funker for vildt. De danser og svanser på grillen. De står nærmest oprejst på grillen, man. Dance in the street, you old funky sister. Nærmest som om de syder sådan, ikke? Og så Limfjordspøller og Kajs svinefinger, Store Lasse og selvfølgelig vores helt nye produkt, Sommer John Holmes. Ja, okay. Hvad så, hvis man nu vil være på noderne? Hvordan sikrer man sig så, at de pølser, man har købt, er absolut På inde? noderne? Ja, på noderne, ja. Nå, sådan er. Altså, hvis de har det der lille funky mærke nederst i tarmen, hvor der er afbildet sådan en lille funky skolepige med mørke briller og resten af håret, så er pølserne helt i vinkel. Det er nemlig kvalitetsmærket for det der hedder Dansk High Society Funky Pølseforbund, mand. Okay. Ja, så har jeg et spørgsmål. Ja, okay. ja. Godt, vi tager et spørgsmål mere. Er der nogen pølser, der er totalt ydt, altså som du skal holde dig helt væk fra? Ja, det er der helt sikkert. Kan du nævne nogen der? Ja, det kan jeg. De må endelig ikke have afrohår, og det må slet ikke syde med dialekt. Så er den helt galt, hvis de syder med dialekt. Og hvis de viner og skriger ligesom en marsvin, så må du heller ikke købe dem. Derudover så er der pølser, der ligner et vejarbejde. Det er også totalt ydt. Og pølser, der krummer, er ydt. Og det er også fuldstændig ydt at købe pølser på afbetaling. Det kan jeg sige med det samme. Ikke? Jeg gik ned og kendte en dame, hun ned og købte nogle pølser. Og Bruce Lee, så har hun købt nogle forkerte pølser. Ja. Ja, så fik vi svaret der, og hvis man så gerne vil bortgive en god pølse til en god ven, kan jeg så spørge dig, hvilke mærker skal man gå efter? Kunne du nævne 3-4 stykker der måske? Altså, man kan starte med at kigge efter den lille røsterbil nederst i tarmen, ikke? Ellers så kan man også købe vores helt nye produkt, som jeg nævnte før, Sommer John Holmes, ikke? Også kaldet pornopølsen ude på lageret, ikke? Så den er de helt fleste, de fuldstændig forkapte i pornopølsen, ikke? Mm. Men man kan også bare kigge en lille grøn pølse væk, eller kørvelpølse er også meget lækker. Ja. Jeg har hørt, at der så findes... Nej! Har du det? Ja. Ja, det er så mit sidste spørgsmål, hvis jeg godt må have lov at stille det. Ja. Jeg har hørt, at der findes nogle pølser på markedet, som er overdrevne funky, og som kan være farlige for ældre mennesker. Hvad er dit råd til svage folk, som får en overdreven funky pølse ind, for eksempel, ned i støvlen for eksempel? Jamen altså man skal passe på utrolig meget på. Hvis man får nogle af de her totalt sindssyge overdrevne funky pølser, for eksempel ned i sin støvle, eller for den så skyld ind mellem tæerne eller i håret, ikke? Det skal man jo heller ikke glemme, eller på frakken. Det er jo nøjagtigt lige så slemt, ikke? Yeah. Så skal man med det samme, for eksempel, man kan godt råbe, hjælp mig! Eller man kan også løbe ned i en mattressforretning og skrige, at man har brug for noget latex. Det er nok mit gode råd. Men jeg kendte engang en dame, som købte en halv arm nede på en tank. Hun råbte, hey, der sidder alle mulige katte på din skulder til mig. Og så blev jeg også bange for hende. Men det kan man godt gøre. Ja, okay. Ja. Men ved du hvad, jeg har ikke flere spørgsmål. Jeg siger tak, fordi jeg kunne få lov at snakke lidt med dig. Ja, selv tak, pølsehår.